FIFA har taget et nyt skridt mod at genintegrere Rusland i international fodbold efter flere års udelukkelse som følge af krigen i Ukraine. Det internationale fodboldforbund har inviteret Rusland til at deltage i en U15-turnering i Aserbajdsjan i oktober 2026. Turneringen er åben for alle FIFAs medlemslande, men invitationen til Rusland bliver mange set som et tegn på, at FIFA gradvist ønsker at åbne døren for russisk fodbold igen. Siden 2022 har Rusland været udelukket fra internationale turneringer, og russiske klubber har ikke haft adgang til europæiske turneringer under UEFA. Ifølge artiklen har FIFA gennem længere tid arbejdet på muligheder for en gradvis tilbagevenden af Rusland til international sport, ligesom russiske atleter tidligere har deltaget ved internationale konkurrencer under neutral status. Beslutningen forventes dog at skabe debat og møde modstand, særligt fra Ukraine og flere europæiske aktører, som fortsat ønsker at fastholde de sportslige sanktioner mod Rusland. Det var de seneste nyheder.